så er jeg ude og køre med en blind englænder. En englænder? Den kan se 10 meter frem. Og kører i venstre side. Lindum. Hvad er han i Bode, var det ikke? Nej, jeg kan bruge Lindum. Nej, hvad hed den? Saltum. Saltum og Lindum, det var også Ja, tum. ja. Dum. Ja. Lindum. Hvad fanden ser Lindum ud? Jeg tror, jeg har været i Lindum før. Nej, ikke? Jo. Det har du nok. Jo. Hvor fanden er Lindum? Er det tæt på kørsel? Ah, der er et stykke vej. Lindum er tæt på skærmen. Nå. Nu tror jeg ved det. Hvor de ligger. Var det ikke den by, altså Sveen har... Jo, det var lige hernede. Ja. Ja, det kan man også godt.